Goddag og velkommen tilbage til Askers Blog. Var det godt? Ja. Okay. Okay. I dag har vi en anden do-it-yourself. Og grunden til den her do-it-yourself er faktisk fordi at mine forældre kommer og sagde. Hvad er det? Kommer og sagde, Asger, Van Gogh's har været spist alt dillen og alt persillen i haven, så jeg kan... Spider. Er det en spider? Så jeg kontaktede Idiotisk, min kammerat, som står bagved. Om bagved her. Kan du lige slå en gang på håndbold derhenne, som du plejer? Ja, ja, super. Og vi skal smide et våben til at slå denne fasan ihjel med. Van Gogh's en fasan. In case you didn't know. Så det vil vi gøre. Men først skal I lige check out vores setup. Vi har lavet et lille hul, som vi har gravet. Det er vi efterhånden blevet rimelig gode til, mig og Jons. Så vi har lagt et lille aluminiumsrør hen. Og det vi nemlig lige præcis skal bruge det her aluminiumrør til, er at pumpe luft ind igennem. Vi har fået spildt vores lille hårdtør. Den har fået virkelig gaffetape, den skal bare have masser af det. Masser af det gode gaffetape der. Enough with all that singing and shit. Let's get it fired up! Det ser ikke godt ud, han også. Så lad os bare få spildt vores metal ind allerede. Det kan lige så godt ligge der i opvarmningsfasen her. Ja, det begyndte simpelthen at regne lidt, så vi har pimpet vores camblast, som I kan se, hængt lidt plastik op og sådan noget, så vi kan stå lidt i tørre han. Vi har fået vores drinks ud her selvfølgelig, og lidt chips. Og hvor jeg tror egentlig, at vores fjern er ved at blive rimelig varmt og sådan noget. Så lad os lige prøve at kigge en gang på det, Jos. Jos. Du kan spise chips senere, mand. Ja, det skal lidt mere. Ja, man kan sige, at vi har ikke været så heldige med vejret i dag. Det er faktisk begyndt at regne rigtig, rigtig meget. Det er lidt irriterende. Men vi har jo smidt vores små telt op her. Vi har lavet et ekstra et her til kameraet. Og så har vi her henne under, hvor vi smider. Så har vi et henover alle vores mad. Ja, vi har en lille snack her, jo. En bitte snack. Nu er stjernen ved at ramme en temperatur, som vi kan arbejde med. Så nu skal den bare have nogle fucking tæsk. Så har vi den flade her, som jeg tænker, at prøve at lave lidt om til en form for skid. Det er vigtigt, at vi holder gang i æsen, så derfor har fodret lige med noget pissedyrt grillkul. Og så har vi fået lidt dejligt kagehop, som vi kan så spise, mens vi nu lige smager alt det der. Hvad så? Blev den spids? What? Vi har i hvert fald fået kagehop. Så var stjernen ved at være klar til at arbejde igen. Så her banker vi lige vores godt knife til. Det bliver sgu meget godt. Køl det lort. Så er vi simpelthen blevet færdige i dag. Og vi har fået lavet lidt forskellige ting. Eller færdige og færdige. Vi er færdige med at smede indtil videre. Nu skal vi faktisk finde at slibe det. Det vi har fået lavet er en form for hakkerkniv. Men den lange der, den skal slibes en del, og så har man virkelig noget, man bare kan gokke igennem med. Hugge løs. Så har vi inde i midten der, har vi vores lille gut knife, eller ja, den kan vi bruge til at snitte med. Så helt ud for enden har vi the killer. Og den egen, vi skulle lave et kæmpe spyd ud af. Den ser ikke særlig spids ud, som vi kan se her. Men hvis vi lige får den slikket lidt til og sådan noget, så får vi både noget, der er skarpt og spids, som virkelig bare kan snitte op, for når vi virkelig får arbejdet på den her. Nu er vi blevet færdige med at smede herude, og det er selvfølgelig holdt op med at regne. Lige da vi blev færdige, så tak for det. I kan se bagved os vores camp, og vi har allerede ryddet op faktisk. Og vi skal bare ned og slippe nu. Men det kommer I til at se i næste afsnit. Så vi ses. Hej hej.
Hey boys, så er der lemonade. Hold da kæft.